Aisha, og jeg er biologistuderende. Jeg bor på et kollegie, som mine forældre betaler, og jeg vil gerne være selvstændig. Så på den måde, jeg kan blive selvstændig på, det er at få hjælp fra kirken eller andre gode organisationer. Når staten ikke tilbyder gratis uddannelse og plejehjem, så er det fordi, at velfærdsmodellen er bygget op på, at man sikrer hinanden inden for selve familien. Ja. Så det vil sige, at for eksempel i starten så er det ens forældre, der betaler for ens uddannelse, og så bagefter, når børnene selv bliver gamle nok, så tager man ligesom, eller så passer man ligesom sine forældre og sørger for, at de kommer på et ordentligt plejehjem. Nogle af fordelene ved at være tilhænger af den centraleuropæiske velfærdsmodel er, at man får en følelse af retfærdighed. Man ved, hvad pengene går til, så det giver en et drive til at arbejde hårdere, så ens børn f.eks. kan komme ind på finere skoler. Og det gør så også, at man som ældre får en god pension. Nogle af ulemperne ved at være tilhænger af den centraleuropæiske velfærdsmodel, det kan være, at hvis man allerede ligger i bunden af hierarkiet, så er det svært at komme op af den sociale rangliste. Ja. Jeg er selv studerende, men hvis vi sagde, at jeg havde et job og blev fyret fra det, så ville det være en ulempe, da det er min arbejdsgiver, der betaler for min pension og min sygesikring.